Toget til Helsingør kl. 9.32. Are you afraid of the dark? Yes, of course. Why are you afraid of the dark? Why? When you can't see Yeah. anything, you get scared. Dark is very silent. It's my imagination. I don't like dark. Bange for mørke? Hvorfor er det, du ikke er bange for mørke? Hvorfor? Jeg har ikke rigtig noget at spørge. Nej, jeg er ikke bange for mørke. Hvorfor er det, du ikke er bange for mørke? Det har jeg ikke tænkt over. Der er ikke noget at være bange for. Jeg bor på landet, der er bulder mørkt, og jeg har det helt fint med det. Så er det ikke, hvis du var ude i en skov midt om natten, og det var bælmørkt? Ingen problemer. Hyggeligt. Ja, når jeg føler, at jeg er i en udsat situation, så virker det nok formodentlig stærkere om natten, end det gør om dagen.